Mit navn er Patrick, og jeg er Head of Customer Care Nordics. Det vil sige, at jeg er leder for vores kundeservice. Det er alle mine mennesker, der svarer kundeopkald, e-mails, chatbeskeder, social media. Vores dagligdag er meget blandet egentlig. Det er både, at du gerne vil booke en rejse, men det kan også være, at der har været noget ombord, som gør, at du kontakter os. Og det er egentlig alt fra glemte sager til, at nogen undrer sig over noget, eller nogen har en feedback til noget ombord. Og hvad end det egentlig handler om, jamen, så tager vi imod det. DFDS, du snakker med mig selv. Hos DFDS kan man bare mærke, at alle kæmper egentlig for det samme og sørge for, at alle har en rigtig god oplevelse med det at være afsted med os. Og jeg tror også, at folk smiler så meget, fordi der er plads til at kunne skabe den oplevelse for andre mennesker. Jeg er mega glad for at arbejde her. Det som jeg har altid sagt, da jeg startede, jeg har været her i lidt over et halvt år, det føles lidt som at komme hjem på en eller anden måde. Det kan jeg rigtig godt.